Den person, du kigger på lige nu, det er Rockvi. Men det er ikke mig. Eller, det er mig, men det er ikke mit sande jeg. Rockvi er ikke Morten af Rockvi. Men Morten af Rockvi er Rockvi. Det er mig, uden at være den ægte mig. Det små glimt af min personlighed, et udsnit af mine tanker, udtrykt igennem en høj energi og en underholdende tone. Men det er ikke mig. Jeg viser dig den personlighed, som jeg ønsker, du ser. Men du ser ikke den personlighed, jeg har. De her videoer, de er en skygge af min personlighed. De er et ekko af, hvem jeg i virkeligheden er, kombineret med, hvem jeg tror, du gerne vil se. Jeg prøver at gøre hver historie interessant og hver sætning underholdende og hvert et ord udtryksfuldt. Jeg er Rockvi, men det er ikke hele mig. Jeg giver dig råd til at løse problemer, men jeg fortæller dig ikke, hvilke problemer jeg ikke selv kan løse i mit eget liv. Jeg giver dig råd, som jeg glemmer at følge. Jeg udgiver mig for at være klogere, end jeg er. Jeg giver råd om at score, selvom jeg har været i et fast forhold i 7 år. Jeg fremlægger beviser, som jeg først lige har fundet aftenen forinden. Eller fremgiver tanker, som ikke er helt af mine egne, men som er kombineret med mine egne. Rockvi er entertaineren, som er underholdende og som er på, og som har det mentale overskud konstant. Mens Morten af Rockvi, han er et rigtigt menneske med menneskeproblemer, og som også har sine kampe. Du ser en glad version, et øjebliksbillede, som er optaget og som er genoptaget, som er redigeret og redigeret til og hakket, optimeret og trimmet og lys på. Facaden er ikke konstrueret af usikkerhed, men af den klare forståelse om, at for at komme igennem med sit budskab, så bliver man nødt til at være lidt underholdende, lidt aktiv, lidt energisk. Du kan tænke på det som den bedste og den værste lærer, du nogensinde har haft. Den bedste var højst sandsynligt lidt energisk, lidt på, lidt underholdende, hvor den dårligste nok har været tør, kedelig og alt for almindelig. For at komme klart og tydeligt igennem, så skruer jeg op på alle knapper, på alle parametre, for energien, for ordsproget, for kropssproget, for det hele. For at være udtryksfuld og for at komme igennem skærmen. Rockvi Hypnose, det er Morten af Rockvi. Men du skal være bevidst om, at ham, du bliver underholdt af lige nu, det er ikke mig. Det er i hvert fald ikke hele mig. Det er facaden, jeg tillader, du ser. Du får et indtryk af, hvem jeg er, men du kommer ikke til at kende mig. Men jeg gør det ikke kun i mine videoer. Mine forældre kender en version af mig. Min kæreste kender en anden. Mine venner kender en tredje, og min søn kender en fjerde. Det er alle sammen mig. Men med forskellige variationer i mit adfærd, sådan at jeg passer ind i den rolle, jeg nu har, i det selskab, jeg nu er. Det, der forventes af mig. Ligesom her på mine videoer, hvor jeg skruer lidt op for, hvem jeg i virkeligheden er. For at komme igennem med mit budskab og for at fange din interesse. Og du gør det samme. Og dine venner gør det samme. Din familie og dine kollegaer. Så mit spørgsmål til dig, det er, hvem kender du i virkeligheden ud over dig selv? Og hvem kender i virkeligheden dig ud over dig selv? Med alle fejl, alle perverse tanker, al skam og skyld. Alt det, man skjuler for visse personer. Gør det der til, at du ikke er dig? Jeg prøver altid at være tro mod mig selv og være mig selv. Men der sker altid variationer, alt efter hvor jeg er i min adfærd. Der er nogle personer, jeg ikke viser nogen del af min personlighed til. Og dermed så kender de mig jo så som en anden type person, end den jeg i virkeligheden er. I virkeligheden. Men det betyder ikke, at de ikke kender mig. Og selvom de kender mig, så kender de ikke nødvendigvis mig. Så vær helt bevidst om, at ham du kigger på nu, er lige præcis den version, jeg ønsker du skal se. Og når du ser nogen nede i Netto, som lige pludselig snapper, så er det fordi den virkelige version, uden filter, kommer frem. Det er ikke nødvendigvis altid, vi ønsker at være uden filter. Det filter sætter vi ind for at skåne folk omkring os, tror vi. Men gør det ikke også, at de ikke i virkeligheden kommer til nogensinde at kende os rigtigt? Den facade, jeg har valgt på den her YouTube-kanal, det er ikke af frygt, men en helt klar bevidst overbevisning om, at du trods alt også gerne vil underholdes. Og jeg er ikke nødvendigvis altid lige underholdende. Spørg selv min kæreste.
Tænk lidt over det. Skriv i kommentarfeltet, hvad du synes. Vis os, hvilken personlighed vi bliver fornøjet med i dag. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du gider at lytte på mig og mine tanker. Eller var det mig, og var det mine egne tanker? Det var det. Det her, det var mig. Både Morten og Rock V. Et lille indblik i min person. I stedet for en random afslutning, så vil jeg komme med et filosofisk spørgsmål til dig. Hvis du er den eneste, der kender den ægte dig, og du en eller anden dag får hukommelsestab, og glemmer alt, hvad du ved for altid, alt, hvad du nogensinde har lært, er den ægte dig så væk for altid? Need some motherfucking views. Views. Views.